Though it hurts to go away, it's impossible to stay. Jeg siger ikke på vej ind. Hej. Sikke en skærm. LCD flat square. Tror du kun, det var Bill Gates, der havde sådan en? 266 MHz Pentium 2. 1 GB harddisk. 128 MB RAM. 3D-accelereret grafikkort. 24 speed. Se det rumdrevet. Er vi i heaven eller hvad? Skubber på kontakt. Det var sgu da godt, jeg lige har lavet en backup. Hvad, har vi styr på det? Prøv lige at spørge mig, om jeg har styr på det. Har vi styr på det? Går vi så? Yes! Hvad spiller vi om? En middag? Ja, ja. Hvad står den? Det står 10-0 til dig. Åh, oh, så. Godt. Så ser vi en dyr middag. Åh, oh, hvad er vi i stedet konstruerer en kalender, som aktivt er i stand til at handle selv. Og på den måde giver den sin bruger mere tid. Jeg har for eksempel markeret, at jeg arbejder til kl. 20. Så bestiller min kalender en pizza og sørger for, at den bliver leveret og betalt. En såkaldt smart agent. Tricket, det er internettet. En smart agent er i virkeligheden et lille bitte søgeprogram. Meget intelligent, som selvstændigt kan finde rundt i cyberspace og udnytte det enorme udbud af serviceydelser. Så er det stærkt med en dag. Oh, der er nok en lille smule svært ved at forestille mig. Kom nu. Okay, okay. Nu er du advaret. Det er, jeg vidste, hvordan du spiser sushi. Jamen, du er død. Du genopstår aldrig med det. Jeg skal lige købe en bil. Jeg er sgu gravid. Og vær. Og vi taler ikke platinmodellen nu. Jeg kan altså ikke mærke nogen forskel. Og hvor længe har babies nogen til lede, når I ligger den på skinnet? En dag? To dage? Baby mærker det med det samme. Hvad er slukket med det her monster? Hold kæft! Han ligner Max. Hvad skal han hedde? Han skriver Emil. Mm. E-mail. Er du ved at være far? Jamen, det er fantastisk. Det er simpelthen det mest utrolige oplevelse, jeg nogensinde har. Er Nicolien startet igen? Ja. Hvor er han så nu? Hvem? E-mail. Men han har været vokstur. Der var bedstens garanti. Nu siger du Emil. Hvem af dem er det nu lige, det er? Ja. Jeg bare giver mig en af dem, altså. Sleep coordinator. Ja, altså det handler om, at vi skal koordinere vores søvn, ikke? Det er ren rutine. Oh. Kom over til mor, ikke? Ja. Skal du se. Hvis man nu siger, at jeg køber ind på vej hjem. Ja. Frokostpause. Du er bare en babysitter. Det er 5 aften om ugen. Næh. Jeg vil også smide lidt af den. Ja. Og mor, hun tager dig om torsdagen. Men tag en bid. Ja, tag en bid. Det ser ud til, at vi så cirka har 25 minutter om dagen. Ja. Det lyder måske ikke så meget, men altså, vi snakker her om ren kvalitetstid, ikke skat? Det er ren kvalitetstid. Ja.